Jeg Ja. Ja, healer. Det var noget af det sygeste, jeg har set i lang tid. Der er ikke noget loot. Bilen der fløj rundt, jeg ved ikke. Der kommer. Altså, så du lige hvad jeg gjorde? Imens bilen er flippet i luften, jeg hopper ud af bilen. I luften og sprayede den ned. Jeg har klippet det. Det var sygt, det der. Han er i bilen! Han er død. Hvad sker der? Hvad? Det gør. Det er Nå, ja. Nej! De vil gerne revive deres ven. Nice. Der er en mere derinde. Kom. Nice. Nice. Den anden tror jeg er herinde. Jeg holder Nate. Det var syg vinkel sådan. Jeg sidder med at flække om shabab. De andre de kører nu. Bare kør. Oj, Sleimanita! Du fik 3! Stop, kom. Ej! Der er 2 her close på. Han pusher mig. Han pusher min højre. Ja, han dræber mig. Close mig. Nej. Lige close mig, jeg ved ikke om du har. Men så var han typer ind i byen til. Yeah, sygt. Wallah, Ferdo helt varm i dag.